intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så er jeg fornøjelsen af at byde velkommen her til morgenbordet. Tit når det handler om integration, så bliver det sådan nogle langhårede politiske og principielle snakke. Det skal vi ikke have i dag. Derimod kan jeg sige godmorgen og velkommen til Flemming Nivus, der er skolelærer over på Langeland, og så også Habib. Nu håber jeg, at Asad Habib, undskyld, nu håber jeg, at jeg siger det rigtigt. Du har været i Danmark i 7 år. Du er fra Syrien oprindeligt. Og det, vi skal tale om i dag, er noget så simpelt, for os i hvert fald, som at cykle. Fordi cykeltraditionen, vi har den jo meget, meget stærkt her i Danmark, hvor det er en helt naturlig måde at bevæge sig rundt på 2 hjul. Men sådan er det ikke alle steder. Flemming, kan du ikke starte med at fortælle, hvad var det, der bragte jer på sporet af det her med, at måske kunne der godt være brug for sådan noget lavpraktisk noget, som er hjælp til at lære at cykle? Og det har været rigtig vigtigt for os i vores skoleundervisning at få lært børnene omkring det at færdes i trafikken. Ja. Og vi bruger cyklerne som her i Danmark, fra børnene er helt små, og jo, til man næsten ikke kan cykle mere. Og det var det, vi godt vil lære børnene. Og mange af de børn, der kommer her, er jo på ingen måde vant til at cykle. Og hvorfor ikke? For der er jo en sådan tradition i Danmark, at når man sådan har lært at gå, og så har lært at løbe lidt, så begynder man at sidde på cykel. Og måske med støttehjul i starten, men det er sådan noget helt naturligt, man lærer. Hvorfor er det mange af dem, der kommer til, ikke har lært det? Jamen, de børn, som vi har i skolen, er jo fra 6 og til 13-14 år. Ja. Og en del af dem har jo været en dag et stykke tid undervejs med at komme til Danmark. Så cyklen har jo ikke været en del af deres hverdag. Og det gør vi så på skolen, bringer cyklen ind. Jeg skal sige, du er jo altså også kulturmedarbejder og blandt andet tolk på asylcentret. Hvad er dit bud på, du ser det jo sikkert også, altså om sommeren ser man de ældre damer cykle ned i havnebad om morgenen. Og, ja. Hvad er det, der gør, at mange, for eksempel fra Syrien, ikke har det her forhold til at cykle? Ja, sådan, Flemming siger, den gode, den dejlige, det her, vi lærer bare en cykle her, ja. Og hun blev skuldet, og... Ja, det ved jeg ikke, hvorfor de ikke lærer på hans land i cyklen. Men vi har mange mennesker, der kommer her, men de ikke lærer i cyklen. Men det her, vi lærer i cyklen, at vi lærer hurtigt. Ja, fordi det, I jo oplevede på Humlev Skole, var jo det her, men normalt så har de basale cykelfærdigheder, så kan I lære dem noget om trafikregler og alle de her ting, men de holder balancen på en cykel, de kan det mest basale. Og det opdagede I lige pludselig, så man kunne altså ikke have mange af de her elever med ud på vejene, fordi de var simpelthen for usikre til at tage dem ud på offentlig vej, ikke? Helt aldeles, og en forståelse af, hvordan trafikken fungerer, selv ned gennem hovedgaden i Humble. Ja. Det var forbundet med livsfare, og så kig på det. Så derfor har vi fået lavet den her cykelbane, hvor ligesom man har køreteknisk anlæg til folk, som skal lære at køre bil. I har nogle billeder med, som vi lægger op på vores Diablo Play-side lidt senere, men hvor bare skal se, det ligner nemlig sådan en køreteknisk anlæg, man kommer på, når man skal tage kørekort. Det er også den model, vi arbejder efter, så det er en gengivelse af vejbaner, og der er en rundkørsel og et par fodgængerovergange, sådan så eleverne kan øve sig. Og så simulerer vi forskellige ting og sager. Ja, ja. Hvorfor er det er så vigtigt at cykle i Danmark? Altså, de kunne jo bare tage bussen, eller hvorfor skal de lære at cykle? Jamen, det er jo, fordi cyklen er en meget, meget stor del af den danske kultur. Og hvis ikke du kan cykle, så er du på en eller anden måde handicappet, ikke? Mm. Og det kan vi så hjælpe børnene ud over ved at træne dem på vores cykelbane. Altså, du griner. Jeg ved, du har blandt andet historien om, at din mor, som jo også er fra Syrien, og som ikke har nogen cykeltradition, hun bor i Tyskland nu, og I har faktisk fået hende op på en cykel også. Ja, min mor, hun bor i Syrien, hun ikke lærer cykel lige nu. Ja, nogle gange, jeg kigger på bilen, hun lærer, hun cykler, jeg griner, mor. Ja. Hvad er det, der ligger til grund for, tror jeg, det er ikke noget, der er lavet undersøgelse på, men hvad tror I, helt personligt, ligger til grund for, at der er rigtig mange indvandrere, der ikke har den her samme cykeltradition, og har lært at cykle som helt små? Nej. Ja, vi lærer at cykle med helt små, men nogle gange vi går i skolen i Syrien, ja. Men vi går med cykler, bare går.
Jeg har jo ikke har bussen. Nej. Bare vi går i skolen, vi kommer. Går. Og så ved jeg, at du siger, Flemming, der er også for eksempel, ved jeg, der er mange af jer somalier, der, altså, de er virkelig, de har ikke nogen erfaringer med at cykle. Og det er måske også et økonomisk aspekt, selvom vi i Danmark tænker, cykel, det der, det kan de fleste dog overkomme, hvis det virkelig er det største ønske, men sådan er det jo ikke for eksempel i Afrika, vel? Overhovedet ikke. Altså, en cykel, det er noget, man i bedste fald erhverver sig, når man er voksen. Ja. Så der er selvfølgelig også meget økonomi i alt det her, ikke? Altså, ja. Der er jo ikke ret mange, som har råd til at købe en cykel til deres barn. Og jeg ved, du fortæller, at du har boet derude, det der med, at man så kommer bag, hvis der er sådan en bedaget herre, man ser cykle, så er det sikkert en af hans første gange, han er ude at cykle, så du siger, man må endelig ikke gøre opmærksom eller dytte eller sådan noget, fordi så vender de sig om for at se, hvem det er, og så styrer de som modsat. Ja, så ryger de lige på hovedet i grøften, fordi motorikken er jo på ingen måde i orden i forhold til at orientere sig, så det giver nogle mundre oplevelser indimellem. Du har boet ude i Afrika, jo, hvor der ved, at de kører også tit mod trafikken, ikke? Jo, det er meget normalt. Der skal kun et par kilometer. Og køre imod trafikken. Og man kan, når først man har vendt sig til det, så er det egentlig ret praktisk. Fordi man, men man er også for en selv som bilist, at man håber, man kan se... Har du prøvet det? Masser af gange. Og vi har jo også med vores skolebørn nu, ikke? Det tager et stykke tid lige at få vendet dem til, at man ikke cykler imod trafikretningen, og man cykler ikke på fortovet og den slags. Det er noget, der tager tid. Nå, nu er du boet ude i Afrika, jeg boede jo tidligere i Thailand, og der er der jo den sjove ting, at du ved godt, i Danmark, der hvis man holder i sin bil, og der er sådan en, hvem skal først og sådan noget, hvis den ene part så blinker med lyset, altså flasher, så betyder det jo, jeg giver dig plads. Jeg viser mig fra min gode side, jeg er stor, du kan bare køre, min ven. Man har også flash-princippet ude i Asien, bare omvendt. Hvad betyder det? Nu har jeg flashet, og det betyder, at nu har jeg givet signal om, jeg vil køre. Så hvis du ikke holder tilbage, så vil der ske et sammenstød. Du er nu blevet advaret. Første gang, jeg ser det, så tænker jeg, nej, sikke en sød fyr. Han lader mig komme frem, og det var slet ikke min tur. Var han dog flink? Så var det altså tæt på ballade. Altså, du kan... Det er helt vildt. Du kan 6 forskellige sprog. Ja. Kurdisk, selvfølgelig. Ja. Ja. Kurdisk, turki. Ja. Ja, arabisk. Og dansk, ja. Færdig, engelsk. Ej, var det vildt. Tak. Nu havde jeg nogen i studiet forleden dag, hvor vi talte om det der med modersmål. Man skal dyrke sin modersmål. Det er sådan en god hjernegymnastik. Nå, jeg skal altså lige spille noget for jer, fordi mens nyhederne var på, der ringede telefonen. Eller rettere vores telefonsvar. Det var en lytter, der havde en kommentar til det, vi lige snakker om. Jeg skal sige for nye lytter, at I er jo i studiet, fordi I har erkendt, at en del af de indvandrere, vi får til Danmark, jamen de har slet ikke samme cykeltradition, som vi har. Og som skolelærer, Flemming, der ved du, hvor vigtig et redskab cyklen er i mange børn og unges hverdag. Så derfor har I lavet sådan en, kan man kalde det, en cykelkravlegård. Ligesom man har trafikanlæg for bilister, der skal lære at køre bil, så har man nu lavet det for cyklister også. Og prøv at høre. Hej, det er Jesper. Jeg vil gerne donere 2 brugte cykler til gode formål i Humble. Så hvis I kunne sætte mig i forbindelse med dem. Telefonnummer er 88. Ja, og så skruer vi lige ned på telefonnummeret. Det behøver vi ikke give til hele verden. Men sådan var det. Jesper vil gerne give et par cykler til jer, Flemming og Assat. Ja, vi siger tak, Jesper. Ja, det er en god dag. Det er vi meget glade for, så jeg tager kontakt lige så snart vi er færdige her. Ja, du har fået nummer, så tager kontakt. En af de ting, jeg gerne vil spørge om, det er, hvad skal der så ske nu? Fordi altså, nu står anlægget færdigt. Nu er det selvfølgelig lidt mørkt og trist lige for tiden, men snart kommer det dejlige forår. Hvad skal så gå i gang med undervisningen igen? Ja, så bliver det jo sådan, at Assat bruger et af sine mange sprog og tager elever med ud til trafikundervisning. Ja. En 4-5 stykker af gangen, så det er til at overskue. Ja. Og så får vi bygget det stille og roligt op på den måde. Og jeg tænker, at cyklen er vel vigtig på grund af rigtig mange ting, altså når man skal på skoleudflugt og så videre, men også vel det der, at man lige kan stikke over til en ven. Altså man ikke skal arrangere kørsel og transport, man bare lige kan sætte sig op på jernhesten og komme over til en af vennerne. Vi har jo rigtig mange elever, som bor på Humblecentret, som ligger i Humble, og de kan jo cykle til og fra skolen. Og det er jo rarest, at det foregår på betryggende vis. Mm.
Og så er sat her til sidst. Jeg skal lige sige, jeg er altså meget imponeret over, at du har fået din gamle mor også på cyklen i den her forbindelse. Det er, jeg ved, når du ser billederne på de sociale medier, så sidder du ja, det er sjovt. Ja, det er fedt, kan jeg sige. Min mor bor i Hjelme, hun cykler og alt det her. Nogle gange kigger ud, jeg griner over ham, ja. Det forstår jeg altså godt. Det var rigtig hyggeligt, I havde tid til at komme på besøg, og så vil jeg gerne ønske jer og alle på skolen og i centret en rigtig glædelig jul. Tak fordi I kom.